Fredag den 13. februar var der et stort boksestævne i Benløsehallen. Fra Aarhus Amatørbokseklub kom Lisette Nielsen for at bokse mod den nordiske mester Line Thygesen fra Ringsted Bokseklub i eliteklassen 69 kilo. Den kendte Aarhus-træner Ivar de Lima er sikker på, at Lisette kommer til OL i London og var med som sekundant i stævnet. Her giver Ivar Lisette nogle gode råd inden kampen. Det kan råde, det kan skrive. Og det mere stille de bliver, det værre går de. Så det er bare med at bestille noget, så skal du lukke kæften på det. For en stykke tid siden, jeg fik en anvendelse fra Ringsted Bokseklub, om hvis vi kan komme over Line og møde Line Thygesen, der er nordisk mester. Og vi var godt nok tæt på det jyske mesterskab, men jeg synes, det kunne være dejligt med en generel prøve at komme ud og prøve sig inden det jyske mesterskab. Så vi sagde, okay, vi kommer. Og vi har lige været over og mødet Line Thygesen, hvor jeg synes, Lisette boxede en fantastisk kamp. Hun vandt med alle fem dommerstemme. Hun vinder på grund af, at hun teknisk-mæssigt er noget bedre, og samtidig hun er meget hvad kan man sige, smidig i hendes bevægelser, og kan en masse ting, der når de på et eller andet tidspunkt kommer til at fungere optimalt, vil være en næsten uoverkommelig vinder, eller være helt uoverkommelig til at kunne slå. På nogen måde. Ring fri. Sekundant er ud. Jysk mesterskab har vi nu her nu på lørdag søndag,
Og jeg glæder mig til at Lisette får lov at bokse. Jeg ved ikke, hvem hans modstander er, da vi ikke har set startlist endnu. Og håber, at hun får en god modstand, så vi kan få en god kamp på uger. Og jeg forventer en jysk mester i hende. Fremtiden for Lisette er og selvfølgelig komme videre, jysk og dansk mester, og eventuelt også nordisk mester, og ud i det internationale turnering og opnå noget resultat. For hendes store drøm er at komme til OL i London. Som hendes træner, jeg vil sige absolut, jeg tror, hun opnår alle disse ting, på grund af, at hun har den tid, at de tager til at blive kørt ind som en virkelig top idrætsmand, eller kvinder, for den skyld. Så jeg er ikke i tvivl om, at hendes talent, den rækker til det, hun har ambitioner om. Vi har en afgørelse. Vinder med dommerstemmerne 5-0 i blåt hjørne. I sende. Og hermed vil jeg gerne have lov til at sige tak for i aften. Og kom så godt hjem. Og husk stadigvæk den vand, tirsdag i morgen.